undskyld, jeg sådan uden videre kommer brasende ind. Men jeg har været ude hele dagen og hele natten for at aflevere æg til deres rette forældre. Og nu kan jeg simpelthen ikke finde de sidste. Savannen er ikke just min hjemmeegn, forstår I? Jamen, kan vi ikke hjælpe dig? Vi kender savannen særdeles godt. Det vil da være dejligt. Jeg har de her tre æg, som skal afleveres til krokodillen, strussen og ørnen. Og hvis I vil have mig undskyld, så vil jeg tage mig en lille lur. Jeg er nemlig så frygteligt træt. Det passer perfekt. Dem kender vi nemlig godt. Jeg afleverer ægget til strussen, Fernando afleverer ægget til ørnen, og Jean-Paul afleverer ægget til krokodillen. Bare klik på et af ægene, så skal vi nok ordne det. Men inden du gør det, skal du lige vise dit ansigt. Undskyld, jeg glemte lige at sige noget. Hvis man er gået lidt i stå, skal man bare trykke F1. Så kan det være, jeg kan hjælpe. Godnat! Hvis du har lyst til at spille et huskespil, så peg på brikkerne, der ligger på gulvet. Hvis du har lyst til at spille et huskespil, så peg på brikkerne, der ligger på gulvet. Du har lyst til at tage nogle billeder ude på savannen, så peg på kameraet. Her skal du bruge musen til at styre mad. Og når du vil tage et billede, skal du bare trykke på den venstre eller højre museknap. Her skal du tage billeder af dyr. Jeg fortæller, hvilke dyr du skal fotografere. Men husk, der er kun 4 billeder i kameraet for hver opgave. Og du skal også passe på tiden. God fornøjelse. Tag et billede af en ibis. Billede af en grå jakko. Tag et billede af en Thomson-gazelle. Et billede af en impala-antilope. Tag et billede af en impala-antilope. En impala-antilope.
Tag et billede af en impala-antilope. Tag et billede af en panter. Et billede af en strus. Tag et billede af en løve. Tag et billede af en bavian og en elefant. Tag et billede af en flodhest og en giraf. Tag et billede af en grib og en vildhund. Hvis du har lyst til at spille et huskespil, så peg på brikkerne, der ligger på gulvet. Her skal du bruge musen til at styre med. Bag hver brik findes der et billede af et dyr. Du skal vende to brikker ad gangen og se, om du kan finde parrene. Der er nemlig to af hvert dyr. Ude i siden skal du så finde noget, der passer til det par, du har fundet. Det kan være den slags mad, de spiser, eller den slags fodspor, de laver. Her skal du for eksempel finde deres unge. Men du skal være hurtig, for du skal nå det, inden tiden løber ud. Held og lykke! Thank you.
Du skal styre med piletasterne. Du skal finde frem til krokodillen, så den kan få sit æg. Undervejs er der nogle blomster. Når du går hen til en, så den rejser sig, får du ekstra energi. Kig min sandten chip, Jean-Paul. Godt klaret. Du skal styre med piletasterne. Yes, begynd.
hvis du ser en platform med en blomst på, kan du lande på den og få lidt mere energi. Det er rigtig spændende.
Det gik sandelig stærkt, Fernando. Godt klaret. Du skal styre med piletasterne, og hvis du skal samle noget op, eller for eksempel hive en grib i halen, skal du trykke på kontroltasten. Når du vil bruge en af tingene, som du har samlet op, skal du trykke Enter. Derefter kan du vælge den ting, du vil bruge ved hjælp af piletasterne, og så trykke Enter igen. Held og lykke! Hallo, skal vi så se at få afleveret det æg til her og få strys? Når du går forbi en blomst, og den rejser sig, får du ekstra energi. Skal vi ikke give dem en tand til? Pas på, at du ikke ramler ind i dyrene, eller falder ned i et vandhul eller et mudderhul. Min ryg. Jeg skulle ikke have slået alle de saltomortaler. Hvis jeg bare havde for eksempel en dundkraft, den ville nok kunne hjælpe mig til at få min ryg rettet ud. Hov, det er min chili. Den må de ikke få, medmindre de kan gøre noget ved min ryg. Igen smider jeg min dundkraft efter jer! Jeg sagde, at I skulle holde op med at synge den sang! Men nej! I skulle absolut se, om jeg virkelig mente det! Nu skal I smage dundkraften! Nu skal du bare finde dundkraften og samle den op. Og husk så at gå tilbage og hjælpe det stakkels næsehorn.
ryg, min ryg. Jeg skulle ikke have slået alle de saltomortaler. Det gjorde godt for ryggen. Snup de bare min chili. Den har de ærligt fortjent. Skal vi ikke give dem en tand til? Sådan frygte det hele. Jeg prøver at skræmme mig. Jeg kunne spise hvad som helst lige nu. Gik så med hurtigt, Hugo. Godt klaret. Tusind tak skal I have. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort uden jeres hjælp. Nu kan jeg med ro i sindet tage hjem igen og få mig en god natsøvn. Farvel.